Vi skal spise en varieret kost med masser af frugt, grønt, fuldkorn, fisk og grøntsager. Man skal være fysisk aktiv og holde kroppen i gang. Grøntsager og frugt indeholder mange af de mineraler og vitaminer, du skal bruge for at holde kroppen sund og rask, så det er vigtigt at spise en masse af dem. Vi spiser generelt mange frugter og grøntsager, men jo flere, jo bedre. Vi er blevet lidt bedre til at spise fisk de seneste år, men vi skal gerne spise mange flere. Når du spiser fisk flere gange om ugen, har du mindre risiko for at få hjertekarsygdomme i forhold til personer, som sjældent spiser fisk. Vi spiser meget mere fuldkorn nu end tidligere. Dog er der stadig et stykke vej endnu. Fuldkorn indeholder mange kostfibre, vitaminer og mineraler. De er meget vigtige for din krop og holder dig sund og rask. De fleste kvinder spiser den anbefalede mængde kød. Det samme gælder kun halvdelen af mændene. Både mænd og kvinder spiser generelt for meget kødpålæg. Vi er blevet bedre til at drikke mager mælk, men vi spiser for meget af de fede oste. Mejeriprodukter indeholder både protein og mange forskellige vitaminer og mineraler. De er blandt andet en vigtig kilde til calcium, som styrker dine knogler og tænder. Over halvdelen af danskerne spiser omtrent den anbefalede mængde fedt, mens resten spiser mere. Vi skal dog alle sammen blive bedre til at spise den rigtige type af fedt. Vi spiser generelt for meget salt, da vi dagligt får 8-10 gram salt gennem maden. Det vil være en god idé at sænke dit forbrug med ca. 3 gram dagligt. Det svarer til ca. en halv teske. 6 ud af 10 børn og 4 ud af 10 voksne får for meget sukker. Over 80% af sukkeret får vi fra stik, sodavand, is og kager. Vi får ca. 10% fra søde morgenmadsprodukter og syrnede mælkeprodukter med tilsat sukker, som f.eks. frugtyoghurt. Det vil derfor være en god idé at være opmærksom på dit sukkerindtag. Kroppen har brug for vand for at fungere optimalt. Vand dækker dit væskebehov uden at bidrage med unødvendige kalorier. Drik masser af vand, især når du er aktiv.